Hej alle YouTube fans. Du må måske se den video jeg lavede før. Den hedder Et godt spisested til Torben, hvis du skulle være i tvivl, men alle kender jo, den er jo så god. Det hedder bare Et godt spisested til Torben. Jeg fortæller sådan lidt om Torben, der var ude at spise. Jeg skal bare lige nævne den sidste ting. Det var til Netto. Jeg skal fortælle lidt om en anden gang Torben var sammen med Jens i Netto. En gang hvor han var med Jens i Netto. Hvor kom jeg til? Var det ikke det med det der Metro, ham der Torb og Jens? Jo, så kom de sådan i Netto. Så sagde Torben til Jens: Hej Torben, jeg vil gerne sige noget til Jens. Jeg vil gerne købe noget chips til Jens fra mig til dig. Så sagde Torben: Ja, det er fint nok. Det skulle da spejlvend, det her. Okay. Men så sagde Torben til Jens: Jeg har ikke penge til det. Jeg har ikke engang råd til vand. Og så sagde han sådan: Forkert svar. Prøv igen. Og så sagde: Din lille ræveunge. Men hvis I skulle i tvivl, det var den video jeg havde først. Den er meget bedre end den her. Så der er ikke noget, der kan blive bedre end den her. Men det var et godt spisested til Torben. Hvis I skulle i tvivl. På gensyn!